Hej, så er vi tilbage igen i Sport Masters Vild med Løb. Det er efterår, og GT2000 klassikeren fra ASICS, den er netop kommet i en vinterudgave, som skal gøre det både sjovere og mere komfortabelt for dig at løbe her om vinteren. Vi har kigget lidt på, hvad der er anderledes ved den, og hvilke fordele det giver, og der er en lang række lækre detaljer, vi har kigget nærmere på, så kig med her. Hej, så er vi tilbage igen efter en frisk morgentur herude i de smukke natur i Karlstrup Kalkgrav. Hvad er det så, GT2000 version 4 i en Lightshow Plasma Guard udgave, den kan? Først og fremmest er det stort set den samme sko som den klassiske GT4000. Der er en rigtig god støddæmpning, der er gel hæl og forfod, som giver en god komfort ude på løbeturene. Den har en Duomax. Det vil sige, at der ligger noget god stabilitet i den, moderat til god stabilitet. Neutral løber vil sagtens kunne løbe i den, hvis det er lange ture ude i naturen. Og hvad er det, Lightshow-versionen af GT2000, det adskiller sig? Først og fremmest ved, at den har fået en meget tættere overdel. Den har fået en nano-coating, så den kombination sammen gør, at den bliver næsten vandtæt. Den er i hvert fald kraftigt vandskyende, og det holder også snavs ude. Det gør det samtidig til en varmere sko. Det vil sige, er du ude på de våde ture, er du ude på de kolde ture, jamen, så giver den dig noget beskyttelse omkring dine fødder. Det er meget let at illustrere ved at lige at tage lidt vand og hælde på. Altså, det perler stille og roligt af. Det næste, der ligger, det er selve ordet Lightshow. Lightshow er egentlig en del af en kampagne omkring synlighed. Derfor er den her sko forsynet med en masse reflekser. Det vil sige, at er du ude at løbe, hvor det bliver mørkt både morgen og aften, jamen, så fanger bilernes lyskejler straks de her reflekser, og du bliver meget mere synlig, når du er ude på din løbetur. Sidste lille detalje, hvor den adskiller sig fra den almindelige version, er, at den er let opkræsset i overfladen på selve ydersålen her. Det vil sige, er det en lille smule småglat, eller er det lidt vådt derude, jamen så står du derude bedre fast. Du kan sammenligne det lidt med vinterdæk på bilen, uden at det er nær så ekstremt. Hvem skal så vælge at løbe i en Lightshow-version her GT2000? Ja, hvis du i forvejen er glad for at løbe i GT2000, er det jo helt oplagt valg til vinterbrug. Det er til den overponerende løber, moderat pronation, så du falder lidt ind af og gerne have lidt ekstra beskyttelse. Lange løbeture, hvor man bliver lidt træt, kan også være en god idé med lidt ekstra beskyttelse. Det er ikke en voldsom støtte, der ligger i den, men den giver en rigtig fin, behagelig støtte derude. Og hvorfor er det, at man skal vælge den her? Du kan sammenligne det med, at du skifter fra sommerdæk til vinterdæk. Du står lidt bedre fast. Sommeren løber du i en t-shirt, vinteren tager du jakken på. Der er der altså også lidt bedre klædt på med den her med den tættere overdel. Og samtidig får du den her ekstra beskyttelse med nanotekne Plasma Guard. Det svarer lidt til, at du har en windstopper eller en Gore-Tex i din jakke også. Så alt i alt er du meget bedre beskyttet på din løbetur i forhold til vind og vejr. Er der så noget, man skal overveje, når man nu går over i en vinterversion? Ja, først og fremmest, det er en varmere sko. Har du rigtig varmt her, kan det godt være, at det vil være naturligt at vælge de sædvanlige sommermodeller. Men jeg synes, den væsentligste detalje er, at i og med, at du har en tættere overdel, den er ikke helt så fleksibel som i sommerversionen, så vil jeg anbefale mig godt halv nummer op i forhold til, hvad man plejer at bruge, fordi den strækker sig altså ikke så meget, så den sidder lidt tættere rundt omkring foden. Og det er meget naturligt vel, du sko med Gore-Tex og andre membraner. Så er min erfaring, at så skal man typisk et halv nummer op i forhold til, hvad man plejer at bruge. GT2000 Lightshow, det er en del af en større kampagne, som ASICS de kører. Der er meget fokus på synlighed, det ligger i ordet light. Plasma Guarden ligger så i skoen. Der er både bukser, der er jakke, hvor der er masser af reflekser på, så du bliver synlig, men du får også en ekstra beskyttelse, når du er ude og løbe på din tur i de kolde og de mørke timer. Så er der egentlig ikke nogen undskyldning for at ikke bare komme ud og løbe en tur hen over efter og vinter også, så god træning.